Velkommen til endnu en omgang af Steal the High Score Series, serien hvor man skal vise, hvem der har det allersprødeste aim. Og derfor har vi også inviteret nogle e-sports personligheder ind. I dag der er det altså Kasper Møller, også kaldt som Cadian. Cadian har altså været en tur igennem ikoniske SK. Han har været en tur over Atlanten til Rogue. Han har været i North og er nu i Heroic, hvor de på nuværende tidspunkt er i semifinalen VSL Cologne. Velkommen til, Kasper. Jo tak, Dennis. Det var en fin præsentation der. Ja, var den ikke meget fin? Oh. Jeg tænker lidt her. Vi skal lige med, så skal vi se, hvordan det gik, for du har været derinde. Men hvis du lige skal give dine egne ord på, hvordan gik det så med den her lille challenge? Jamen, det føles egentlig okay derinde. Jeg vil sige, jeg kom ind med forventning om at sætte den højeste score, og så må vi jo så se, om det bliver indfriet. Jeg følte meget komfortabel i setup'et, og nu ved jeg, at det er nogle gavede gutter, som også har været der før mig, så det bliver spændende at se, hvordan det hele det endte. Kasper har en ambition om at slutte allerøverst. Lad os prøve at se, hvordan det gik, da han var inde i den lige for lidt siden. Inden vi går i gang, så lad os lige fortælle, hvad A-Masters er, og hvordan du kan deltage. Først skal du klikke på linket i bioen, der sender dig ind på A-Masters. Herinde skal du oprette en bruger, indtaste din e-mail, og det gør, at vi kan få fat på dig, når du forhåbentlig har vundet over en af vores e-sportsgæster. Nu er du klar til at spille A-Masters, og for at deltage, så skal du vælge Assault Rifle, og herinde får du så også muligheden for at indstille den helt rigtige sensitivity og dit crosshair. Når du har gjort det, så er du klar til at spille. Når spillet starter, har du 60 sekunder til at ramme så mange skiver som muligt. Og her er det vigtigt med præcision og hurtighed for at få den bedst mulige score. Ready, set, go! Det gik jo okay for Kasper. Du kan jo prøve at se, om du kan slå den. Jeg tror ikke, jeg kan. Lad os prøve at komme lidt tættere på Cadian-personen her i e-sport. Jeg kunne godt tænke mig at tage den helt fra starten af, Kasper. Hvordan i verden er du startet med e-sport? Hvordan er du kommet ind i den verden? Men først og fremmest så var jeg ikke den helt store fan af alt det der med at spille computer til at starte med. Så måske lidt ned på det, havde lidt et tabubelagt syn på, hvad det vil sige. Jeg var typen, der var fuld fart over feltet. Fodbold, håndbold som ung, alt det der. Og tænkte egentlig lidt, at det måske var meget asocialt, det med at spille computer. Men fik mig nogle gode venner i folkeskolen, blandt andet der hedder Rasmus, hvor jeg var hjemme med ham og spille. Hans bror havde en computer, Rasmus havde en computer. Så når bror han stadigvæk gik i gymnasiet, og vi gik i folkeskole, så havde vi den del før fri. Så vi kunne sidde i samme rum og sidde og spille. Det var noget Call of Duty og lidt at være til at starte med dengang, Battlefield og sådan noget. Men der greb det mig det der med, at man kan sagtens være social, og det er en god måde at interagere med sine venner og hygge sig sammen med sine venner på. Så der bed det så lidt fast det der med at spille computer. Og så gik jeg hjem og, mor, jeg ønsker mig en computer, og prylede alt det, jeg kunne. Og så endte det så med, at jeg fik en i julegave. Og så fik jeg en gave af min folkeskoleklasse. Det var sådan lidt kutyme, at alle fik Counter-Strike købt til hinanden sådan igennem den der drengepulje der. Og det var Counter-Strike Source, og ja, jeg var virkelig hooked på spillet, og synes det var vildt fedt. Mega sjovt, og det starter med, at vi sådan i klassen starter en klan, et hold. Og dengang var fuldstændig vanvittigt, jeg kom frem med ideen om, at man sådan var inddelt i roller. Ja, det var måske meget smart, tænker du. Ja. Det kender vi den dag i dag, men mine roller var sådan noget. Så skal vi have en, der altid har shotgun, og en, der altid er sådan noget. Det er de gode roller. Ja, der var lidt nogen der trak i den dengang. Men så bed jeg på, og synes, at det var vildt sjovt, og så kan man sige, på den måde, så begyndte de andre at købe alle mulige nye spil og sådan noget, men jeg synes bare, at Counter-Strike var for fedt, og udviklede mig der som spiller, og fandt ud af det pludselig, at der også er noget konkurrenceelement i det. Begyndte at tage til de der mindre danske lanes og så videre. Der må være et eller andet tidspunkt i det her, hvor det gik op fra dig, at det kan gå fra at være i shotgun-klanen til at blive professionel Counter-Strike-spiller. Kan du huske, sådan, hvornår det ligesom begyndte at skifte lidt over? Jeg tror, da jeg fandt ud af, at der var noget, der hed sådan gaming.dk og explain.com dengang, hvor jeg fandt ud af, at de sådan arrangerede sådan nogle turneringer, og der var sådan en masse små sådan weekend-turneringer og ligaer, man kunne spille med i, og sådan noget. ESL havde nogle ting og sådan noget, hvor man begyndte at tilmelde sig det. Man havde nogle kammerater, man spillede med, som man havde ligesom stiftet bekendtskab med over nogle random FFA-server og sådan noget. Så var man sådan lige pludselig et hold, og vi tilmeldte os og blev mega undet af alle mulige. Og så tror jeg sådan lidt, jeg fandt ud af, at der var
det her hold og sådan noget, holdsaspekt i Counter-Strike. Og så kan man sige, så var der også DK4, tror jeg det var, sendte sådan noget 1,6 med Sonic og drengene, der var afsted til nogle turneringer, hvor jeg blev ret bidt af det. Og så endte det med, at min første LAN-turnering var Blast 1, Røde Kro Kongresscenter. Mega fedt. Har en ikke så god placering i B-turneringen. Altså generelt set er det en meget sjov historie, fordi det ender jo med, at jeg kommer derop. Jeg har frakoblet min computer og sådan noget. Jeg bliver nødt til at sige til mine holdkammerater sådan... Altså, jeg har måske været 12-13 år gammel på det tidspunkt. Altså, I bliver nødt til at sætte min computer til, for jeg ved ikke hvor det her kabel det skal ind og sådan noget. Så mine holdkammerater bliver nødt til at hjælpe mig med at sætte computeren til. Og den ene, Anders Nord, havde også sådan en, han spillede nærmest på et fjernsyn. Altså, det var sådan 40 tommer og sådan noget. Det var ikke gode tider for resultaterne. Men da vi så ryger ud af B-turneringen, så har jeg et lille kendskab til sådan Sonic og Eva-gutterne. Og de sidder og spiller 1,6 over i den anden side af hallen. Og jeg er bare en lille gut, som bare ser mega meget op til de her drenge her. Så sidder jeg bare bag dem og er mega fascineret af den kommunikation, der foregår, at der er det her taktiske aspekt. Og jeg tror, det er først rigtigt der for mig, at det går sådan op for en, at sådan, okay, man kan virkelig udvikle sig i det her spil, og der er nogle ting, man kan lære af, som man kan bruge i andre steder end Counter-Strike også, men bare generelt set det der med at være en god holdkammerat og kommunikere, og det greb mig virkelig der. Også selvom at rygtet går på, at jeg faldt lidt i søvn i finalen, og så der, og så vågnede jeg sådan op, da de råbte og skreg og sådan noget, men god historie. Det er der jo nogle gode billeder af det der her, lad mig fortælle. Det kan være, at vi viser dem på et tidspunkt, men det er også ligegyldigt. Lad os prøve at hoppe lidt videre, fordi Røde Kro over Atlanten, tilbage til North, der har sket rigtig mange ting i din karriere. Hvad er den største oplevelse for dig? Jeg tror sådan generelt set, så tror jeg stadigvæk, sådan, det der står sådan stærkest i mine minder, det er kvalifikationen til majoren med Rogue. Ja. Og sådan kan man sige, er det mit største sådan Counter-Strike-mæssige resultat, altså sådan placeringsmæssigt? Nej, det er det nok ikke. Men for mig er det sådan meget sådan kulminationen på sådan den rejse, det var. Jeg var et sted i min karriere, hvor at jeg spiller på nogle danske hold, sådan, der er sådan noget undefined med hunden og silden og sådan noget, og tingene spiller bare overhovedet ikke. Og jeg ved ikke rigtig, altså hvad er mine muligheder, hvad skal jeg gøre herfra? Jeg havde haft et tidligere ophold hos Rogue, det hedder det europæiske hold, hvor det gik super godt, men det døde hen. Og så står sådan lidt, hvad det jeg skal, hvad det jeg vil. Jeg vil sygt gerne spille for Heroic, jeg vil sygt gerne spille for North, Astralis, sådan en af de 3 danske hold. Men der var ikke nogen af dem, der sådan havde lyst til at hive fat i mig. Altså jeg var ikke deres go-to-guy. Så jeg blev nødt til at gøre noget for sådan at gøre folk opmærksom på mig selv. Og det gjorde jeg så ved at tage turen til USA og spille over for Rogue og ligesom vise mig frem på den amerikanske scene. Og det var også et kæmpe afsavn med venner og familie og skulle bo derovre alene. Altså seriøst mutters alene. Det var ikke noget med, at vi sådan havde et gaming house og holdkammerater kom lige over efter og sådan noget. Jeg var solo i 13 måneder i Las Vegas. Fed lejlighed, pool ude foran. Altså det er ikke det, jeg skal klage over, men det er noget andet, når man skal opleve det alene. Så kulminationen med, at vi sådan gik fra at være ude for top 100 til lige pludselig sådan nummer 24 på verdensranglisten, kvalificeres til majoren, og det kammeratskab, der blev bygget på holdet, gjorde, at det er noget, jeg aldrig vil glemme. I den ene ende af skalaen, der har vi den her major-deltagelse. I den anden ende af skalaen, så må der have været en mærkelig eller sjov, skæv historie. Er der en historie, du kunne tænke dig at dele med et eller andet skævt, der er sket i løbet af din karriere? Altså, man har spillet med mange sjove holdkammerater i tidernes løb. Jeg husker blandt andet, at vi var et lidt gøjlet SK-hold i tidernes morgen. Barry, Friis, Asilian, Sanden og jeg. Og så spillede vi så til Gamescom, og Friis han har allerede booket en ferie på det vende tidspunkt, så han kunne ikke stille op. Og så vælger vi lige at hente Nico fra FaZe som den bare lige. Det var lige ham, der lige gav mest mening, du ved, så han lige kunne hjælpe lidt til. Han skød fint igen i løbet af turneringen, kan jeg helt sige. Der havde vi så et bootcamp i sådan en 1,5 uge på SK's kontor, og der havde vi sådan lidt en intern joke med, at det var meget sjovt det der med sådan at trække bukserne ned på hinanden, og det grinede vi lidt af og sådan noget. Og det var meget sjovt, når vi sad inde bag lukkede døre ved computerne. Sanden, han glemmer sig lidt, at det meste er sjovt derinde, så da jeg så står i hotellobbyen og skal tjekke ind, tager lige ansvaret og siger, gud, jeg skal nok sørge for, at vi får styr på det hele, og hvilke værelser og sådan noget. Så står han der, og så trækker han så min shorts ned i lobbyen, og der er ganske fint med mennesker, der står og betragter mig uden shorts på. Så Nico synes, det var rigtig, rigtig sjovt. Og Barry, han var sådan der, tog lidt farrollen og sådan, det er vanvittigt okay det der. Så der var lidt sjov stemning derefter, og det er noget, vi har grint af meget siden. Ej, det er stærkt. Nå, men en ting, som jeg er nysgerrig på det kunne være, andre også var det. Du snakker om det her med, at du var i Rogue, og det var meget ensomt at være derovre i perioder. Så kommer du tilbage til Norge, jeg kan huske, du er rigtig glad for det her med at komme til København og komme til Danmark igen, og på et tidspunkt går det så lidt på held.
Sidder du så med sådan lidt ondt i maven i forhold til det her med, skal jeg så over Atlanten igen? Hvad i verden skal jeg gøre i forhold til min karriere? Var det en af de sværeste perioder i din karriere, selvom du egentlig var ret højt oppe på stigen, om man vil? Ja, det er sådan lidt en tricky situation, fordi det er sådan lidt klichéagtigt, men det er meget det der med, sådan, at man har et mål. Altså for eksempel, da jeg tager til USA og til Rogue, der har jeg sådan et mål om, at jeg vil sige ja til. Hvis jeg får et tilbud for en af de 3 bedste danske hold, Heroic, North eller Astralis, så skal jeg til hjem med det samme. Det var målet med at tage til Rogue. Det var at komme derover og så få en af de tilbud. Og så blev jeg faktisk spurgt inden, om jeg ville join Heroic. Og bryder lidt med eget løfte. Tager ikke imod tilbuddet, fordi jeg føler, at det går for godt i Rogue. Håber på, at der kommer noget bedre. Så kom North, og der tænker jeg sådan lidt, at det er lidt det der med, sådan, man har sit mål, man har drømmene, og så har man målet, og så rammer man endelig målet. Og så er det sådan i realiteten faktisk slet ikke det, man sådan måske havde håbet på. Fordi det blev jo ikke den succesoplevelse i North, som jeg havde håbet på. Så da jeg står der bagefter, så er der selvfølgelig mange tanker, der går igennem hovedet på mig. Først og fremmest så er mit primære fokus, at jeg vil rigtig gerne på et dansk hold stadigvæk. Og jeg er godt klar over, at sådan på det her tidspunkt, så er der sådan 3-4 danske hold, ikke? Og der er sådan, jeg er på North, som er Danmarks anden bedste hold. Så jeg kommer ikke til at skifte til Astralis, som er sådan ubestridt verdens nummer 1, og bare kørt ud af evigheder, når man bliver smidt af North. Så næste skridt vil være Heroic. Og på det tidspunkt, der var jeg sådan i snak med dem, men den ikke rigtig med at ske. Så plus der var også det her med, at jeg var på kontrakt i North, og de havde betalt nogle penge for mig for Rogue og sådan noget, så de ville også gerne kunne ligesom sørge for, at den investering, den ikke var sådan helt elendig. Så jeg var sådan lidt i en situation, hvor jeg vidste ikke rigtig, hvad jeg skulle. Der kom nogle følere fra USA og sådan noget, og jeg var sådan, er det virkelig det, jeg vil nu her? Er det det, jeg skal? Og jeg håbede virkelig ikke, at det var den vej, jeg skulle gå endnu. Ikke fordi, at jeg ikke havde en god oplevelse derovre, men altså, jeg vil ikke sådan en pingpong imellem de to ting. Altså sådan, hvis jeg igen ender med på et tidspunkt til USA, så er det fordi, for at give den hele arm igen, og altså for minimum et års tid, 2 måske. Så jeg var i en situation, hvor jeg virkelig håbede, at tingene ville gå en anden vej, og der fik jeg så heldigvis til sidst tilbuddet fra Heroic. Og det er jeg så meget glad for den dag i dag, fordi vi har en mega fed holdkomposition, og tingene spiller mega godt. Så ja, presset periode, men det endte med at blive godt alligevel. Det går rigtig godt i Rogue, det tror jeg godt, vi kan være enige om. Fra en ting, der måske er godt, til en anden ting, der i hvert fald er debatterbart godt. Musen her, den fejler ikke noget. Nej. Rival 3, wireless, men wireless, trådløs gaming, hele den her snak omkring det. Kan en pro-spiller spille med trådløs mus? Hvad er din mening her? For det er jo der bliver del vandet her. Ja, jamen det er der mange, der faktisk er påbegyndt nu her. Teknologien er også et sted nu her, hvor altså, man har den der teori om, at der er en forsinkelse på musen, og det er der ikke. Vi ser både folk spille med wireless keyboard, headsets, og ja, selvfølgelig skal man også kunne gøre det med en mus. Der er rigtig mange, der gør det nu her, og Rival er en mus, som jeg har brugt rigtig mange år faktisk. Især deres Hyper Beast Edition. Det var den, jeg kvældede til Major med Rogue. Så det er en mus, som jeg kender super godt, og som jeg er virkelig glad for. Så det er mega fedt, at SteelSeries kommer på markedet med en trådløs mus nu her, og følger trop med mange af de andre, som også forsøger sig med det. Så det kan man sagtens. Du har været inde i den her challenge-maskine, det hele nærmest handler om. Hvis du skulle pege på en på scenen, og du må tage fra alle kroge af verden, som aim-mæssigt, som det er jo lidt af essensen af det her, er den allerskarpeste, du nogensinde har spillet med eller mod. Hvem er det så? Jeg må sige, jeg er måske meget glad for, at sådan en type som Syvo eller Simple ikke stiller op herinde. Men altså sådan, jeg bliver nødt til lidt at gå på mit eget hold. Altså sådan Stavn og Thesis også. Altså der er rigtig mange, der rammer vanvittigt godt, også Nico. Så det er i hvert fald også typen, jeg ikke vil tabe til i sådan en konkurrence. For jeg ved, hvor meget sådan intern magtkamp der er omkring alle de der mærkelige spil, vi spiller og hyggeting, vi har. Hvis du skal vælge en, og det behøver ikke være forholdet, men det kan godt høre, at du måske bærer det henad. Bare vælge en, som du ikke vil slutte under. Hvem skal det så være? Jamen, jeg vil sige, vi tager en på mit eget hold. Jeg vil ikke være under Nico, fordi han er virkelig typen, som elsker at hovere og drille med det til evig tid. Du slipper aldrig af med det rygte der, hvis han har slået dernede. Perfekt. Hvis du vil have lyst til at hovere lidt over Cadian eller nogle af de andre store e-sportspersonligheder, så hop ind og prøv at teste dig selv i den her challenge, selvom du kan være hurtigere end Kasper Møller og drengene.